Unbox alle iPhone 13 modeller. Apple har igen i år udlånet med deres nye iPhones. Videoen er derfor en reklame. Det er lavet på eget initiativ. Jeg har ikke modtaget betaling for omtalen. Det er blevet den tid på året, som jeg glæder mig enormt meget til. Nemlig den tid, hvor der kommer nye iPhones. Og i sidste uge, der lancerede Apple iPhone 13 i fire forskellige... Altså, hvad er forskellen på 12 Pro og 13 Pro? Det er 120 Hz, og så er det nye processor. Og så en tand mindre notch, som gør absolut ingenting. Og så måske lige lidt bedre kamera bagpå. Forskellige udgaver, som jeg lige nu har her foran mig. Det vil altså sige, det her det er et af de allerførste kig, i hvert fald på dansk, på de her telefoner. Som sagt, så er det jo altså fire forskellige udgaver. Der er en iPhone 13 mini, der er her... I form til telefonen er ikke anderledes, nej. Det er samme cutout og sådan noget der, og samme størrelse. Og en iPhone 13 Pro Max. Og inden vi sådan begynder at kigge på de her telefoner, skal jeg måske lige sige, jeg er jo ikke ekspert på nogen måde, men jeg er en ganske almindelig forbruger, der rigtig godt kan lide Apples produkter, og som både bruger Mac, jeg bruger iPad, jeg bruger Apple Watch i ny og næ, og jeg har brugt... Altså, jeg tror det fedeste på den der keynote, de havde, det var faktisk den der iPad Mini der. Den ser altså ret crisp ud, den nye iPad Mini. iPhone lige siden iPhone 4S. Men nu er det altså blevet tid til iPhone 13, og jeg synes egentlig bare, at vi skal tage dem fra en ende af. Som sagt, så er der jo altså en mini her og en almindelig 13'er her, og de kommer i fire forskellige farver. De kommer i blå, rød, lyserød, stjerneskær og midnat. Stjerneskær! Og Pro-versionerne, som vi har herover, de kommer altså i blå, guld, sølv og grå. Men jeg tænker, at vi starter med 13 mini, som vi har her, og som vi måske kan se, så er der ikke noget folie på de her kasser. Og jeg ved ikke, om det er noget, de har pillet af, fordi jeg er anmelderagtig, de lige har skulle se, om det hele var, som det skulle. Eller om det faktisk er fordi, at de har sparet det væk. Men mine damer og herrer, her der har vi simpelthen iPhone 13 mini. Og mini-versionen blev jo faktisk lanceret sidste år sammen med 12'eren. Det øret, når man snakker i telefon. Den har fået en lidt mere afdæmpet guldfarve, og den er faktisk... Så er der altså et Apple-logo her. Så går der lige et par sekunder, før vi kan sætte den op. Selvom alle fire modeller har fået en... Hvilken Tesla er det, du har købt? Hvorfor tror folk, jeg har købt en Tesla? Model 3. ...opgradering på batteriet og på kameraet osv., så er det måske vigtigt at sige, at der er jo en grund til, at de her Pro-versioner findes. Så er der ikke Apple-logo? Jo, det er der sgu da. Det er bare meget unclear. Der er et bedre batteri i dem, der er et bedre kamera i dem, der er nogle lidt andre funktioner i dem. Men fælles for dem alle sammen, så har de altså fået den nye A15 Bionic chip. Det vil... Der er ikke så meget point i, at... Altså det der er mig, altså, man kan sige, det der er det vilde i en iPhone, det er processoren. Hands down. Og jeg er også sponsoreret af OnePlus. Så det vil jeg gerne sige, at hands down, så er det nok det vildeste i en iPhone, det er processoren. Fordi den er rigtig, rigtig god. Og den er rigtig, rigtig holdbar. Den kan holde i rigtig mange år, hvilket er pretty crazy. Men derfor er det stadig lidt åndssvagt, at når man går fra den der iPhone, det kan være en iPhone 13 koster, er det ikke sådan noget 6.000 og sådan noget der, og så du kan komme op og give næsten 10-11.000 for den store model. Det er lidt åndssvagt, fordi at du får ikke så meget teknologisk vildere ting. Du får en bedre hertz skærm, og så får du måske en lidt lysere skærm. Men det er ikke noget, der koster $300-$400 ekstra at lave. Okay, Apple don't care, det er plus ratio, plus det uses Huawei now. Jeg styrer det, men der er for mange vælger det. Jamen, nu snakker vi om 13 versus 13 Pro, fordi at... Altså, det gode ved, at der kommer nye iPhones, det er, at de gamle de bliver billigere for alles vedkommende. Man kan sige, en 12 Pro er umiddelbart stadig bedre end en iPhone 13. Gør nok ikke lige i forhold til processoren. Men jeg tror næsten hellere, at jeg anbefaler, at folk køber en brugt 12 Pro, end jeg vil nogensinde anbefale at købe en 13-agtig. Den største 13 Pro Max skal få, koster sådan 14 lapper. Ja, det er også med et terabyte, det er også helt åndssvagt. Jeg vil sige, at de er endnu hurtigere, end de nogensinde har været, og det glæder jeg mig. Se Marks nye video. Ja, Marks lavede video. Man kan godt se, at embargoen den er blevet løftet i dag på... Alright, welcome to the iPhone 13 unboxing. Wait, hold that thought. We got an iPhone 13 and the 13 mini. And 13 Pro. And the 13 Pro Max. I'm sure the stuff inside of the boxes is very similar, but let's get into it. So we're gonna unbox every phone in the new lineup, and I'm gonna start with the standard iPhone 13 in this new blue color that I think is actually my favorite of the new phones. And it's this thin box again, as you can see, because there's no power brick included in the box. But as you may have noticed, there's also no plastic shrink wrap this year. And so I guess it's time to I like plastic, but hence. Give Apple a little bit of credit for their use of recycled materials to offset their environmental impact. So recycled box cardboard, recycled aluminum, recycled phone. Det er også dumt, der skal være plastik rundt om, hvis der bare er tape i hver side, der lige holder den fast. But here we can see the phone in all its glory.
And I can just fire it up real quick before looking at the accessories, but the rest of the stuff in the box is pretty much the same. You get a Lightning to USB-C cable, and you get some paperwork, a SIM card tool. Jeg siger, den nye blå farve, det er faktisk fed. Men den kan du ikke få på et, proen. An Apple sticker that is not colored, just a white Apple sticker. But yeah, that's the iPhone 13 in the hand for the first time. Let's grab the 13 mini next. So this is actually a new darker color. It's called Midnight. It's not quite. Jeg har en veninde, der har den der mini der, og den er så goofy at kigge på. Black, but it is a very, very, very dark blue. But I think the camera bump might actually also be close to black on this Midnight iPhone. Then the Pro iPhones here. The Pro iPhones come in black boxes again. So this is the gold 13 Pro. A lot of the same stuff. Again, white Apple sticker, normal accessories. And then the Sierra Blue 13 Pro Max. Big phone, big camera bump, which I'll get to in a second. And just have to make sure. But yes, they do in fact all come with white Apple stickers. But that is the unboxing. And that is... Nej, Ralle, det er den der skyfri blå. Det er ikke de to andre mørkere blå. Kan man ikke få en Pro i sort? Du kan få den det der grafit, graphite, eller hvad fanden de kalder den. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Se, det er den der blå der, det er også den, jeg har bestilt. Om jeg kan mærke forskel, fordi, som jeg også tror, jeg sagde i min video sidste år, da jeg pakkede iPhone 12 op, jamen, så er de rigtig hurtige, og det er sgu svært at mærke de her forbedringer. Men selvfølgelig, så er der sket noget. Ja, den kommer på fredag. Til at prøve. Nu har jeg lige fået gang i 13 Pro Max'eren her, og jeg tror sgu, der er installeret iOS 15 på, som er det nye styresystem. Nu skal jeg lige prøve at se her. Ja. Hvor meget gav du for den? 1100, må jeg... Nej, næsten 1100. Er det ikke næsten 1100, jeg gav for den? Jo. Ja, det er der sgu. Ej, hvor fedt. Og noget meget, meget vigtigt. Som den 13 Pro Max. Allerede nu. De nye versioner, i hvert fald Pro-versioner. Nej, ikke 1100, hvad snakker jeg om? 11.000. De kommer med op til 120 ekstra 0. Skærm. Og det... Men jeg har så bestilt den uden moms, så det er 8,5 cirka, tror jeg. Det er en kæmpe forbedring. Når man sådan lige slider rundt. Nej, det gør jeg ikke for. Jeg har købt den nye blå. Hehe. Hvor du bestilte den fra, tror jeg, Elgin eller sådan noget. Jamen, det kører meget mere glidende, meget mere smooth, end hvad det har gjort før. Ej, hvor vildt. Det havde jeg på ingen måde regnet med, at vi faktisk vi bemærkte lige med det samme. Men det er meget, meget tydeligt. Da de her telefoner, de blev præsenteret. Vi lavede jo vi lavede en video med den her. I forgårs... Nej, i går hed det. Med OnePlus. Og det er bare det. Altså, den koster sådan 4.000, den her. Den har 90, den er så ikke 120 Hz skærm, den har 90 Hz skærm, hvilket er næsten stort set det samme, fordi bare du har den der tak højere refresh rate, det er fucking Gucci. Den er nok ikke lige så god en processor, så der er så meget prisforskel, det er helt sindssygt. Nej, det er bare ikke en Ralle. Har du bestilt igennem et firma? Jeg har bestilt igennem firma, ja. Hvordan kan det være, at Rasmus Brohave sponsor Apple? Han er ikke sponsor Apple, han har bare fået det gratis. Til min nye bil, jo tak. Af Apple, der er noget af det, der blev lagt allermest vægt på, det var kameraet. Fordi fælles for dem alle, så er det jo altså blevet forbedret. Og så har de faktisk også alle sammen fået noget nyt, de kalder Cinematic Mode. Og det ser ret interessant ud, jeg glæder mig virkelig meget til at komme ud og prøve det. Fordi nu der kan du gå ind og optage noget i Cinematic, og så kan du altså skifte fokuspunkt. Både imens du optager, men du kan altså også gå ind og gøre det bagefter. Det vil sige, at hvis der står en person og kigger ind i kameraet, så er der fokus på ham. Men lige så snart, at han drejer hovedet, jamen så er der fokus på den anden person, der måske står i baggrunden. Noget andet, de introducerede, det er makro, og det gælder altså kun for Pro-versionerne. Det vil sige, nu der kan vi gå enormt tæt på et objekt, man tager billede af. Jeg kunne for eksempel lige prøve at tage et billede her, bare lige for at teste af. Og der kan man altså gå helt ind, så man er kun 2 cm fra der, hvor man tager billedet. Så skal vi lige prøve at se her. Okay, jeg kan faktisk gå virkelig tæt på. Ej, hvor sindssygt. Den Monster Rehab, den har ikke smagt, nej. For at sende til nogle større personer. Der er kommet en større... Hvad mener du? Altså i Danmark, eller hvad? ...sensor på hvidvinkellinsen. Der er kommet en højere blinde på ultravidvinklen. Og jamen, generelt set, så er der bare kommet en masse små forbedringer, som bare gør det lidt mere lækkert at tage billeder med de her telefoner. Og så glæder jeg mig rigtig meget til, at der er kommet en opdatering. Det tror jeg, det er en KVX, som stadig er faktisk rigtig relevant. Fordi det er noget af det vigtigste for mig, men jeg synes faktisk lige siden iPhone 11, der har batteriet i de her iPhones været ekstremt godt. Så det forventer jeg selvfølgelig også, at det er i de... Jeg tror ikke, man skal undervurdere Brohave. Brohave er sådan... Brohave, han er sådan rimelig veletableret, og sådan rimelig, har sådan rimelig fast, kan man sige, bund på dansk YouTube og dansk underholdning og sådan noget der. Faktisk, hvad jeg mener, Brohave, han er en af de mest etablerede danske YouTubers. Han er ikke den, der flest ser.
Han er ikke den, der får flest visninger, han er ikke den, der tjener flest penge, men han er den mest etableret. Det er der stor forskel på. Bare fordi, at du ikke er den, der hiver de største tal hjem og hiver de største pengesummer hjem, så er det egentlig, at du ikke er den, kan man sige, den mest etableret. De her telefoner. Og nu sidder jeg lige og scroller rundt her på telefonen igen. Jeg er så imponeret over de her 120 hertz i skærmen. Det fungerer virkelig godt, og jeg forstår ikke, at jeg ikke har savnet det noget før, for det er meget mere lækkert at sidde med. Men ellers så overordnet set, tror jeg egentlig, vi har været sådan igennem det hele. iPhone Pro kan holde strøm i 28 timer, det kommer kraftigt med på, hvordan man bruger den, mand. I grove træk, jeg vil sige, der er helt... Jeg skal love dig for, hvis jeg lader min mobil op, og jeg tager min mobil ud om laderen om morgenen, når jeg tager den med i byen, så kan jeg sagtens få den til at være flad, inden jeg tager i byen næsten. Nogle ting, man kan få, man bruger sin telefon. Der er nogle tal, jeg ikke lige har fået sagt, men det kan I altså læse. Men egentlig den, der tjener flest penge lige nu, er DK. Altså, YouTuber eller hvad? Jeg tror, dem, der tjener flest penge af danske YouTubers, det er dem, der sælger mest merch. Hvis alt om inde på Apples hjemmeside, jeg lægger et link ned i beskrivelsen, hvor I kan gå ind og sammenligne de her modeller med hinanden. Og hvad synes I om de her nye telefoner? Det kan I selvfølgelig skrive ned i kommentarfeltet, og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med, og selvfølgelig tusind Husum. Tak til Apple for endnu en gang. Skulle enten være, altså, jeg tror enten det er Husum, Trier eller Judex. Jeg tror faktisk, det ligger imellem Judex og Trier. Det kunne måske være IQ eller noget. Nej, fordi han hæver jo så, altså han har sin virksomhed, som der selvfølgelig bliver større og mere værd jo, men det kan man ikke rigtig sidde og måle på som sådan, tror jeg. Nu glæder jeg mig rigtig meget. Det kan man godt, men jeg ved ikke lige helt, hvor meget det tæller. Jeg har brugt dem i praksis, for nu har jeg jo kun lige åbnet dem her sammen med jer, men jeg er sikker på, at det er nogle virkelig fede ting her. Selvom der ikke er sket så voldsomt meget med designer, så... Alright. Jeg skal lige sætte noget her engang. Judith og Trier synes ikke, de er særlig populære. Det handler sgu da ikke om at være populær, bro. Nu vil jeg heller ikke sige, at der er særlig mange, der ser Jeff Bezos' YouTube-videoer. Men han tjener kassen. Du skal tænke på, at du tjener ikke penge på, at folk de ser dine videoer. Men jo, det gør du også, men du tjener ikke en skid på det.